Ukraine. Malí nedá do Dánska, rovněž. Ja, ja, ja. Er det flyet, du tager med? Og sænktip eller noget sådan? Ja. Hvor stod den her nede i svingen, eller? Det er ikke noget. Den falder nok af. Jeg må da filme dig, ja. Tror den falder af. Kører den op her. Så slipper den af mod Mac. Bare vent lidt, så kommer den om på scenen. Jeg er ikke klar på det. Så det er bare der, hvor de plejer at stå. Ja. Det hjælper, når der kommer noget vand, tror jeg. Så bliver der en helt anden flyt i... Jeg får en lige godt op her. Op på stenen, ind forbi mig og så op der. Prøv at være. Ja, det er op nu. Eller ind i her også, for den sags skyld. Kæmpet længe. Længe eller? Nej. Så pas. Der er sikkert god fart i det der. Kom så, man. Kom, man, da. Og lægge lidt pres på. Bare hold den lidt der. Den må bare kæmpe slet i mosakker. Skatten jo på en eller anden måde. Der er jo andre end dig, der skal fiske her også. Jeg kan ikke stå og skramme væk hele poolen her. Nej, det ser jeg ikke.
ramte alle sammen væk. Og nu kommer den, tror jeg, for den vender sig ind i morgen. Der er nok ikke snakket om ret meget mere nu. Der var nok fanget den allersværeste fisk. Hvorfor den står på siden, er det ikke det der? Åh, der er ingenting grabs der, tror jeg. Der var der satens der. Ja, hvis den værp har ryler. Nu kommer den som torpedo ind her. Kom så ind med dig, du. Nå. Så har kørt den ind i der. Nå kommer han om på scenen snart. Nå kan der ikke være mere fod i den der. Så bare trækker du den ind der. Fine fisk.